Vi er nu ved Bryd Tavshedens base. Og Maria, hun skal ind og snakke med Camilla Lolk Nordvig omkring, hvordan ofrene har det i voldsramte familier. Ja, lad os gå ind. Vi sidder nu her i basen i København, og velkommen til dig, Camilla. Og vi har nogle spørgsmål. Og det første er, ser ofrene deres forældre som værende onde? Mange af de børn og unge, som skriver til os, de er meget loyale over for deres forældre. Det er også det, der er problemet. Det er, at de elsker deres forældre, samtidig med, at de ikke kan lide den handling, som de gør. Altså det overgreb, de ser, at der er vold i hjemmet. Det bliver de meget skræmt over, meget ked af det over. Men de er rigtig bange for, at hvis de fortæller det her til nogen, hvad der så skal ske med deres forældre, hvad der skal ske med dem selv, og de er bange for, at familien bliver splittet af. Når det er ofrene, de så kontakter jer, oplever I så, at de nærmest har medlidenhed med gerningsmanden, eller at de på en måde godt forstår, at de bliver slået? Rigtig mange af de forældre, der slår, de har selv oplevet vold som børn. Okay. Og derfor har dem, der er ofre for vold, også tit medlidenhed med den, som slår. Og det er også derfor, det er svært for dem at bryde ud af mønstret. Og som børn i sådan en familie, der håber man hele tiden på, at tingene kan ændre sig. Hvorfor er der så mange børn, som ikke, altså når de bliver slået derhjemme, eller hvis ens kæreste slår en, hvorfor er det, man ikke går ud og siger det til nogen? Ja, det kan være rigtig svært at forstå, når man står uden for det. Men sandheden er, at vold er rigtig tabubelagt, og man er meget flov og skamfuld om at tale om det. Der er også mange børn, der faktisk slet ikke ved, at det er forkert, før de er en vis alder, og ser, at det er ikke sådan, man skal leve derhjemme. Der er også mange børn, der føler, at de har prøvet at fortælle det til nogen, men ikke rigtig har fundet nogen, som vil lytte til dem. Mange af de børn, som vi har inde, de fortæller, at de ville egentlig ønske, at man kunne se ind igennem dem, sådan så der var nogen, der kunne hjælpe, uden de egentlig sagde noget. Fordi det er så grænseoverskridende for dem at sige noget. Der er altså også nogen, der bliver troet til tavshed og får at vide, at hvis du siger det her, så skal der det ene eller andet. Har I det indtryk, at der er flere, end man lige går og tror, sådan der bliver slået derhjemme og lever i en voldsramt familie? Ja, altså vi har jo et tal, der hedder, sidder cirka 2 i hver klasse. Og det synes vi er et rigtig højt tal. Er ofrene, er de gode til at skjule, hvad der er galt derhjemme? Ja. De er eksperter i at skjule, hvad der er galt. Eksperter. Og det lærer de, ved at have nogle mekanismer omkring skolen og vennerne, og de har for eksempel ikke et særligt godt socialt liv. De er ikke ret meget sammen med andre, og slet ikke inviterer nogen hjem for eksempel. Nej. Og har tit mange undskyldninger for, hvorfor tingene ikke lige er i orden og på plads, og undskyldninger for, fordi de lige er nødt til at ringe hjem og tjekke op og sådan noget. Og så skal man også tænke på, at de her børn, de går under et konstant pres. Altid, hver dag. Også når de er i skole, også når de er på vej hjem, også når de hænger ud med kammeraterne, fordi stemningen og tankerne om, hvad der skal ske nu derhjemme, fylder alt. Synes I, at der bliver gjort nok for at stoppe at de har vold i hjemmet? Så det kan være svært at hjælpe de her familier. Vi synes ikke, at børn bliver hørt nok. Nej. Det er tit, man spørger ind til familien, hvis man har en mistanke, og så spørger man forældrene, og så siger de, at der er ikke noget galt. Og så går man ikke videre og spørger børnene. Det synes vi er en stor fejl. Fordi vi har også talt med mange børn, som siger, at mine forældre sagde altid til kommunen, at det alt var okay, så gjorde de ikke mere. Så. Okay. Hvad kan man selv gøre, hvis man bliver slået derhjemme, og hvad kan vi andre i omgangskredsen gøre? Det vigtigste er, at man får brudt tavsheden omkring det. Fordi når man får brudt tavsheden, så har man simpelthen taget det første skridt ud af volden ved at fortælle om det, kan man sige, og få hjælp. Både dem, som slår, og dem, der bliver slået i sin familie, har en ting til fælles, det er et rigtig lavt selvværd. Når man har et rigtig lavt selvværd, så er det rigtig svært at handle på den situation, man står i. Så derfor har den her familie brug for hjælp. Og det kan de jo kun få, hvis de fortæller om det, at de har det. Fordi selvom lærere føler, at de er tæt på deres elever, det ved jeg selv, for jeg har selv været lærer og været tæt på nogle elever, hvor jeg faktisk blev overrasket over vold i deres hjem. Så, og hvis du ikke ved det, så kan du ikke hjælpe og ikke handle på deres vej. Så derfor det handler det om i første omgang at bryde tavshed. Vi håber, at alle de børn og unge, som er ramt af vold, enten i familien eller i kæresteforholdet, har en tro på, at de kan komme ud af volden. For det kan de. Det ved vi, og vi har hjulpet rigtig mange børn og unge ud af volden, der heller ikke troede, de kunne.
Så vi håber, at 2014 kan blive et farvel til vold for så mange som muligt. Vi har været inde og snakke med Camilla, og vi har fået at vide, at ofrene faktisk godt kan have medlidenhed med deres forældre, fordi at de kan være bange for at miste deres forældre. Og man kan konstatere, at de synes altså ikke, de er onde, og har, ja, som Anna siger, kan have medlidenhed med dem, fordi at de kan også have det dårligt med sig selv, de her forældre, fordi de måske selv er blevet slået, og sådan, det ofrene bruger tit undskyldning, det er også synd, fordi mor er stresset og sådan noget. Og at selvom vold godt kan være arveligt, for eksempel et stort temperament, er det stadig miljøet, som går ind og påvirker meget. Ja. Men nu skal vi så snart høre en historie, og ja, den kommer hen. Jeg hedder Christina, og jeg vil gerne fortælle min lille historie om det at vokse op i en voldsramt familie. Jeg er vokset op i en familie med en voldelig far, og når han blev vred, blev han også meget aggressiv. Han kunne godt finde på at slå, og han råbte også ofte af os og kaldte os grimme ting. Det var ikke særlig rart at vokse op i, og man vidste aldrig, hvad man skulle være på vagt overfor, og man vidste heller ikke, hvilket humør han ville være i, når man kom hjem fra skole. Jeg husker tydeligt en gang, at jeg havde glemt mine nøgler på min skole, og bare tanken om at skulle hjem og fortælle ham, at jeg havde mistet dem, gjorde, at jeg fik kvalme og ondt i maven. Jeg tog hjem og fortalte ham det, og han bedte mig om at tage tilbage på skolen og finde mine nøgler, og jeg skulle ikke komme hjem uden. Jeg kunne ikke finde de nøgler. Jeg begyndte så småt at liste hjem, og som jeg frygtede, blev han rigtig vred. Han råbte af mig og slog. Han kaldte mig uduelig og grim. De her episoder var der rigtig mange af, og til sidst begyndte jeg at tro på ham. Men det, der ændrede mit liv, det var, at der en dag kom en lærer over og spurgte, om jeg var okay. Det var rigtig svært at få det sagt, men jeg vidste, det var vigtigt at få det sagt, hvis jeg skulle få stoppet min far. Hun lyttede til mig og tog mig ind. Det, der så har gjort, at jeg har fået et godt liv i dag, er, at jeg fik det, der var svært fortalt, og at der var en, der lyttede. Ingen børn har fortjent at vokse op i en familie med vold. Derfor er det vigtigt, at du får det, der er svært sagt, og det er også vigtigt, at du lytter, hvis der er nogen, der har brug for det.